Det er skam borgmester Torben, du ser her. Som I kan se, står en smule løs. Men det er ingenting at gøre ved. Sådan er liv på landet. Ja, det er korn. Lige så blød som en silkeabs numse. Se, så har jeg jo de her 4.000 kilometer hektar fyldt med korn. Gud fanden, det er smukt. Skal det høstes? Skal det høstes? Det tror jeg nok, det skal. Jeg går mange meter den vej og fortsætter helt ud til Lars Tunskids mark. Og så vil I så lige følge med. Kommer til at køre derover også. Cirka 1400-1500 kilometer. Og det er ikke for sjovt, søsdrenge. Det er motorvejen til motorvej i Jøn. Og som I kan se, mit jord, det er jo også af det fineste kvalitet. Ikke til at lirke op. Bedre end mit jord. Jeg skal have købt mig nogle flere grunde, og så skal jeg lade de ledninger, der er mælkning, kan få fibernet og scooter. Borgmesteren, han skal afsted nu. For pokker en omgang.